ikke? Vinder du mit sølvjern? Ja, selvfølgelig. Ej, så skal jeg altså have noget til gengæld. Hvad skulle det være? Bare et eller andet. Noget, du ved, jeg bliver glad for. Så får du denne her. Det er min allerbedste ting, som jeg har samlet. Det må du få. Det er flot, men ikke rigtig nok, hvis du vil have det her. Okay, så får du den her. Den har jeg fået min moster i fødselsdagsgave. Den er ikke sej. Jo. Men hvis du virkelig vil have mit hjerte, så ved du godt, hvad jeg vil have. Nej, så ved jeg det ikke. Hvad? Jeg vil høre dig rappe den der... Nej, det gør jeg ikke. Ja, så kan vi ikke være kærester. Hvis jeg gør det, får jeg så hjertet. Okay. Hey, du der. Under den hvide bro, der sejler noget. Det var en båd med to. Og båden vippede ud, flippede, og han råbte og skreg. Hey, Alice, du ved, jeg elsker dig. Han sagde, hey, hvad nu det elsker du mig? Så før jeg sagde, gud gør jeg så, det vil du, jeg gør. Jeg sagde, har du glemt, hvad du skal i dag? Mor. Hvor jeg gør det nu? Han kan ikke lege mere nu, Alice. Kom nu, Ludvig. Kom. Jeg var næsten færdig. Kom nu. Nej, du skal synge den helt færdig først. Ellers skal vi ikke være kærester. Ludvig! Jeg ved godt, vi lovede at hente dig. Snart kom for sent fra arbejde. Esben! Hun er ellers sød, hende der, Alice, hva'? Er I kærester, eller hvad? Nej, ikke nu. Er det Ludvig Jensen? Ja, du må undskylde, vi har glemt hans sko. Her, tag den. Skynd jer for den på. Skynd jer, det er hans tur. Det var sandelig på tide kom. 5 minutter til, og han var blevet taget ud af programmet. Det var godt, I ikke gjorde det. Ludvig har sådan glædet sig. Ikke også, Ludvig? Og husk at bukke og hilse pænt på dirigenten. Og derefter Hilse på dirigenten. Og når du er færdig, så husk at bukke pænt først kongesiden, så til damesiden, og til sidst midt for. Kongesiden, damesiden, midt for. Ja, kom nu. Ja. Det skal jo gå. Kom nu. Og så vil Ludvig Jensen spille Le Coeur d'Argent. Har du ikke forberedt dig hjemme? Hvad bilder du dig ind? Tag ham dog ud. Ja, så er det Ludvig Jensen
hvis han ellers kan tage sig sammen, spille Le Coeur d'Argent. Tak skal du have, Ludvig. Det var en meget speciel oplevelse. Ellers så tror jeg, at jeg snakker den her til dig. Ja, nu er vi kærester. Sidste mand ned til båden, han bånd ikke navn.